Ligningsløsning ved omformning. Her er en ligning. Nu skal vi prøve at omforme den, så vi kan få den løst. Det vil sige, at vi laver en række regneoperationer på hver side af lighedstegnet, og derved håber vi på, at vi kan få vores ubekendte, altså x'et, isoleret på den ene side, altså isoleret, det vil sige, at den står helt alene. Over på den anden side står der også nogle tal, og så kan vi afsløre, hvad x skal være. Det kan betale sig at tænke på det her lighedstegn som en balance, så det her det er altså i balance. 11 vejer lige så meget som det, der står herover. Det første, vi gør, er, at vi trækker 3 fra på begge sider af lighedstegnet. Så står der 4x. Der stod plus 3, og så trækker vi 3 fra, og så står der ingenting. På den anden side står der 11, og nu trækker vi 3 fra, og så bliver det til 8. Next step er, at vi kan se nu, at nu har vi noget gange, 4 gange x giver 8, så det kan vi fjerne ved at dividere. Se, vi fjernede den her addition ved en subtraktion. Det er fordi, de er hinandens modsatte. Tilsvarende kan vi fjerne en multiplikation gange ved en division. Så det vi gør er, at vi dividerer hver side med 4. Og så længe vi gør det på hver side, så vil den her balance jo være opretholdt, hvis vi nøjagtigt samtidig gør hver side 4 gange mindre. Så er der stadig ligevægt. Så har vi altså 4 gange x divideret med 4. Der kan man tænke sådan her. Vi havde et x, et ukendt tal. Så bliver det ganget med 4, og så bliver det divideret med 4. Så kan vi lige så godt have ladet være med at gange med 4 divideret med 4. Det vil sige, der står bare et x. Og 8 divideret med 4, det er 2. Så det er egentlig stadigvæk en ligning, og vi har egentlig på en måde ikke løst den, vi skal jo stadig gætte vores x. Det er imidlertid relativt nemt, for der skal jo bare stå 2 i stedet for x. Og derfor har man også fundet den sprogbrug fra, at man bare siger, fint nok, x er lige med 2. Så det var et eksempel på en omformning. Vi skynder os at tage et eksempel mere. 2x minus 3 er lige med minus 3x plus 7. Her er der x på begge sider, endda ganget op med alt muligt, så vi skal finde ud af, hvor vi vil sætte dem hen. Og det er egentlig ligegyldigt, om de ender over på den ene side eller på den anden side. Så det er hip som hop. Vi skal bare vælge en anden side. Jeg tror, jeg vil holde dem herover på venstre side. Det kunne jeg jo gøre ved, at jeg kigger lige her. Der er trukket 3x fra. Så det kunne jeg jo lige ændre ved at lægge 3x til. Så det vil jeg rent faktisk gøre. Jeg vil lægge 3x til på den side, og for at opretholde balancen, det her lighedstegn er jo en balance, så lægger jeg også lige 3x til på den anden side. Nå. Minus 3x plus 3x går bare ud og bliver til ingenting. Jeg kan lige skrive 0, ingenting. Og 7-tallet er her stadigvæk. Herover på venstre side, der står 2x, og så lægger vi 3x til. Det svarer bare til bananer. Man har 2 bananer, og så får man 3 ekstra bananer, så har man 5 bananer. 5x'er. Og de her minus 3 har vi jo ikke rørt ved, for vi har ikke gjort noget ved tallene. Det her 0 visker jeg lige ud. Det er lidt forvirrende at se på. Der står jo bare 7 herovre på højre side. Nå, hvad gør vi så ved at få fjernet de her tal? Fordi det er jo det næste. Ja, det kunne være rart at samle tallene herovre og x'erne her. Så hvordan kan jeg nu få det her 3-tal herover? Nå nej, det var jo slet ikke det, der skete. Hvordan kan jeg nu fjerne det der 3-tal? Det gør jeg selvfølgelig bare ved, da der står minus 3, så gør jeg bare ved at lægge 3 til. Og så for ikke at forstyrre balancen, så lægger jeg også 3 til her. Så har vi altså 5x minus 3 plus 3, går bare ud. Og på den anden side har vi plus 3 plus 7, det bliver bare 10. Så er vi endt her i en situation, der minder lidt om den herover. Og vi kan se, at vores x her er ganget med 5, så for at få det til at være 1x kun i stedet for 5x, så dividerer vi nu med 5. Og det kan jo ikke være noget, vi kun dividerer den ene side, så vælter vi dem, så vi dividerer selvfølgelig begge sider med 5. Så vi har et x, og så ganger man med 5,
og dividerer med 5. Og så kan man lige så godt lade være med det. Og så har vi bare x. Og 10 divideret med 5, det er 2. Så det var lidt tilfældigt, den havde samme løsning som den anden. Til sidst tager jeg lige en hurtig, selvom der er en parentes. 4 gange x minus 3, hvor x minus 3 er inde i en parentes. Lad os sige, at denne her skal give 0. Så 4 gange et eller andet tal giver 0. Der er mange måder at løse den på, hurtige og langsomme. Nu tager jeg lidt en grundig, og vi kan starte med at konstatere, at hvis man har taget en parentes og ganget med 4, hvis man så dividerer med 4 på begge sider, så kommer parentesen til at stå alene herover. Så kommer der bare til at stå x minus 3 parentes er lige med 0. Og da der ikke er gange noget hverken på eller noget med den parentes, så kan vi bare slette den. Så der står faktisk bare x minus 3 er lige med 0. Og nu kan vi bare lægge 3 til på begge sider. Så står der bare x på venstre side, fordi minus 3 plus 3 går ud. På højre side står der 0 plus 3, og det er bare 3. X er lige med 3. Det var ligningsløsning ved omformning. Så det var vores metode 2, omformning. Og når man ikke har hjælpemidler, så er det klart omformning, der er den sikreste metode. Omformning kan godt blive lidt indviklet. For eksempel kunne det jo være, at man bare havde sådan noget kvadratrod x minus 1 er lige med x i 1,3. I så fald skal man have den her kvadratrod væk, og man skal have den her eksponent væk i potensen. Så I kan allerede høre, at her skal man kunne noget kvadratrod om potenser. Og det kommer senere, så denne her type ligning vil vi lige vente med at omforme.